Ude i drivhuset, der skal planterne selvfølgelig have næring, og især tomaterne vil rigtig, rigtig gerne have næring til de her talrige frugter, de skal sætte. Det kræver simpelthen noget gods. Og en af de gødninger, jeg vil anbefale dig til, det er Hornums tomatgødning her. Du tager simpelthen og iblander den i vandkanden, eller du kan også blande den direkte ned i kapillærkassen, og så simpelthen give næring på den måde til planten. Hvis du har dem til at stå i en krukke eller den stil, så blander du bare i vandkanden, og så hælder du bare ud på jorden eller i underskålen, alt efter hvordan du har plantet den til. Læs på bagsiden, hvordan du skal gøde, alt efter hvor den står henne, eller tomaten står henne, og så er det faktisk det. Så skal du bare nyde og plukke en masse tomater.